Til traumaorienteret yoga arbejder vi med kroppen og nervesystemets historie. Kroppen og nervesystemet husker. Det betyder også, at har du haft en oplevelse, som var hård, svær, chokerende på noget i den retning, så kan det have sat sig som en del af din kropslige hukommelse, som måske gør, at dit nervesystem er blevet mindre mobilt. Sådan at dit nervesystem ikke helt så let længere kan veksle mellem det her med den her form for opmærksomhed, som kan være nødvendig, eller som er nødvendig at kunne have, men også skifte til sådan at være helt rolig. Du kan også have været i et barndomshjem med en eller begge forældre, som gjorde, at der var en vis grad af utilregnelighed i dit barndomshjem, som måske betød, at du var særlig alert og opmærksom, og måske sådan gjorde, hvad du kunne for at være på forkant med situationen, og tilpasse dig i en grad, så der blev så trygt eller så udholdeligt som muligt at være der, hvor du nu var sat til at være. Og de her mønstre og måder at handle på, kan man komme til at tage med sig ind i sit voksne liv. Og det kan være, at du har gjort det. Og mærker måske ikke engang, at det er sådan, det er. Men den her måde at handle på, for eksempel hele tiden at være alert, eller forsøge at være i kontrol, og ligesom være et skridt foran, det er ikke sikkert, at det er hensigtsmæssigt længere. Den her alertness kræver helt utrolig meget energi. Og kommer man ikke ret tit derhen, hvor man føler, at der er helt ro på, det kan være svært at holde til. Det kan også have stor betydning for relationen til andre mennesker, men også til relationen til dig selv. Og det her med relationen til dig selv, det er noget af det, vi især arbejder med til traumaorienteret yoga. Fordi den er så vigtig. Fordi det også er fra det sted, du kan mærke, hvad der er rigtigt, og hvad der er bedst for dig at gøre nu og her.